Noget af det bedste ved at arbejde på CGI, det er, at man får lov til på daglig basis at være med til at løse komplekse problemstillinger for vores kunder. Der er et stort fokus i CGI på samarbejdet, på fællesskabet. Vi har meget, meget kompetente medarbejdere, ikke kun her i Danmark, men også globalt. Og det gør, at vi sammen kan gøre en forskel. Når jeg ikke er på arbejde, så er jeg meget sammen med min familie. Jeg har en familie på 5 og en hund faktisk også, og vi er meget aktive alle sammen. Primært inden for squash, hvor jeg selv er spillende træner i den lokale klub, hvor jeg så også er formand. Og jeg er så privilegeret, at mine drenge, som jeg har 3 af, deltager aktivt i det miljø. Work-life balance hos CGI er rigtig god. Vi har en fleksibilitet, som gør, at vi kan planlægge arbejde på forskellige tidspunkter i døgnet. En god dag på arbejde for mig, det er, når jeg har været med til at skabe arbejdsglæde hos mine medarbejdere, hos mine kolleger. Når man har det sjovt, og når man lykkes med at løse nogle problemstillinger for vores kunder.